Barndommens skygger, minder der står. Jeg tænker tilbage til skolegårdens ro. Kær var et ord, jeg forbandt med mit navn, mens skolen mere var fyldt med smerte og savn. Med maven i knuse hver morgen på vej, for børnene var onde og ville ikke lege. Mobbet og skubbet fra start til slut. En pige alene i en isoleret verden som nu. Tårerne faldt. Jeg var altid så svag. Ingen ville være venner. Ingen ville tage mig med. De kaldte mig dum, fordi jeg ikke kunne læse. Dysleksiens byrde en konstant plage. Ordene de råbte i gangene grå. Efterlod ar dybere end jeg kunne forstå. Skolens minder. En evig tung byrde. Et traume, der hænger. En stille smerte. Jeg tænker på alt, hvad jeg gør og siger. De ord, der blev kastet, har formet min stier. En skrøbelig sjæl med en vilje så stærk. Kæmper jeg nu for hver af de blå mærker. De sagde, jeg var intet, uden værdi. Men nu beviser jeg, hvad jeg kan blive. Jeg bruger deres ord som brændstof til min flugt. For at vise, at jeg er nok. Min evige pagt. Hver dag er en kamp mod minderne fra før. Men jeg har valgt at stå frem og åbne døre. For nederlagene blev min styrke, min vej. En fighter er det, som jeg føler mig.